Når du starter, skal den tynde ende af slipset være på din venstre side. Jo længere den tynde ende er, jo kortere bliver dit slips. Tag den tynde ende af slipset under den tykke ende. Tag din venstre hånd og hold godt fast. Tag fat i den tykke ende med din højre hånd og før den under den tynde ende over i din højre side. Hold fast i knuden med din venstre hånd. Tag den tykke ende ned i hulrummet mellem din hals og knuden, så bagsiden af den brede ende vender fremad. Hold eventuelt fast i knuden med højre hånd, mens du justerer knuden. Tag fat i den brede ende af slipset med din højre hånd og før den fra højre til venstre i en cirkulær bevægelse væk fra din krop. Tag den tykke ende nedefra og op mellem knuden og halsen. Skub den tykke ende af knuden ned i passagen. Træk den tykke ende nedad, til knuden strammes. Tag fat i den tynde ende af slipset og træk forsigtigt nedad, mens du med din højre hånd skubber knuden opad, til den dækker din øverste knap. Tak fordi du kiggede med. Hvis du vil have flere tips og tricks, så kig forbi vores blog eller YouTube-kanal. Smid gerne en hilsen i kommentarerne, hvis denne video virkede, eller ej.